okay, ikke for noget, men jeg skal søge snart at fikse det her problem med, at jeg ikke har noget gardiner, fordi, I mean, se det her. Det ser forfærdeligt ud. Og legit, når jeg kigger på min skærm, jeg kan næsten ikke se den overhovedet, fordi solen bare står og skinner lige på. Så ja, det er lidt dumt. Men anyways, mine damer og herrer, velkommen tilbage til endnu en... Ja, I ved det, det er fredags pack-opening. Let's fucking go. Vi elsker det. Vi lyder det. Det er fredag, det skal fejres. Det er hyggeligt selvfølgelig. Og jeg plejer at lave det her fredags pack-opening. Og for at være helt ærlig, jeg aner ikke, hvad fanden jeg skal lave i dag. Jeg ved ikke, om jeg bare skal åbne pakkerne. Så er det bare sådan, at det er lidt kedeligt, for hvis jeg ikke får noget godt, well, så er der ikke noget værd at se videoen. Så jeg valgte at finde på den dummeste challenge nogensinde. Som I kan se på skærmen her, så har jeg et enkelt player pick først og fremmest, som er 84+. Det skal jeg lave bare helt almindeligt. Og bagefter så har jeg været omkring 10 pakker, jeg skal ind og åbne. Hvor jeg egentlig bare for hver pakke skal gætte, om spilleren er højere eller lavere rated end ham, jeg pakkede i pakken før. Hvis jeg gætter forkert, så skal jeg discard pakken. Hvis jeg gætter rigtigt, så må jeg beholde pakken. Er det fucking on-trade? Hell yeah, det er fucking on-trade. Men det er jo mig, så... Åndssvagt, det er ikke noget unormalt her. Så jeg lader starte ud, det er den her, der kommer til at bestemme det hele til at starte med. Så her skal jeg ikke gøre noget, her skal jeg bare vælge den spiller, jeg helst vil have. Og vi tager den her. Let's go, vi får 3-4 rated, okay? Det var da utroligt dårligt, men det gør det mindste challengen lidt lettere, det ved jeg ikke, om det gør. Anyways, hvem tager vi? Det er vel egentlig fuldstændig ligegyldigt. Vi tager Lucas Digne. Og det betyder så nu, at jeg har de her 10 pakker her, som sagt. Hvor jeg egentlig bare for hver pakke skal gætte, jamen jeg starter ud med at gætte her, er den her spiller højere rated end 84, eller lavere rated. Hvis jeg kan rigtigt med at beholde pakken, hvis jeg gætter forkert, skal jeg discard pakken. Så lad os gætte på, at den her er lavere rated til at starte med end 84. Let's go, lad os se hvad I er gennem til os. I den allerførste pick, det er ja, en træfisk rated Voland, vi må beholde ham. Let's go, come on. God start i hvert fald, og er der noget andet i... pakken? Ingenting? Nej. Faktisk absolut ingenting. Hold da kæft, der er mange af de her managerkort her. Okay. Ja. Tror bare, vi gør sådan her. Og hopper videre til næste pakke. Vi skal nu gætte, om spilleren her er højere eller lavere end 3 fish rated. Og jeg vælger at gå med... det ved jeg sgu ikke. Jeg vælger at gå med lavere rated. Vi siger lavere rated end 83. Fordi det er den her pakke her. Og jeg ikke engang tror, man får noget specielt godt. Og som I kan se, det gør vi heller ikke. Det bliver en 81 rated Morales. Okay, nice. Og så igen også bare den måde, jeg kommer til at gøre det på, det er, jeg bare kommer til at tage pakkerne langs hen, som de står i rækkefølgen her. Jeg tager dem bare en efter en, så det er ikke noget, jeg kan sådan vælge, hvilken pakke og prøve at snide eller sådan noget. Så vi har den næste her premium spiller guldpakke, hvor jeg gætter på, at vi skal have et højere eller lavere 81 rated. Hvor vi kan sige, at man får en 80 plus. Jeg havde nok gættet på højere end 81 anyway, så det vælger vi at gå med her. Let's go. Lad os se, hvad vi har. Er det Bale? Det er Torfish rated, det vil sige, at vi vil beholde ham. Let's go, vi gælder rigtigt igen. Vi har gældet forkert endnu. Vi så er der ikke pækket noget som helst godt endnu, så det er sådan lidt... det er lidt ligegyldigt, men altså ja. Højere lavere rated i den her. Jeg vil jeg gå med, at han er højere rated end Torfish. Højere rated end Torfish, siger vi. Okay, let's go. Come on. Vi har ikke pækket noget godt endnu. Den her gang får vi en inform. Hey. Nice, at han er dog... Han er højere rated, han er 84 rated. Wow. Målmand er åbenbart for højere end Bisot. Jeg ved ikke, hvad han hedder. Vi får service rated Hugo Lloris. Det var heldigt, jeg gættede på højere rated. Fordi det havde været en ret nederen pakke og discard den her. Okay. Wow, det var faktisk ret decent. Husk også på, at det er spilleren, der kommer frem, vi skal gætte, om der er højere eller lavere rated. Det vil sige, det kan godt være, at Lloris var den højest rated. Men vi skal gætte, om spillerne er lavere eller højere end den der 84 rated spiller der. Så ja, det er det, vi går efter. Dog vil jeg faktisk sige, at jeg synes, jeg er lidt kedelig, fordi vi får i den her næste pakke til at åbne en garanteret 83 rated. Så det vil sige, at der er god chance for, at jeg vil gætte rigtigt, hvis jeg sagde, at det var højere rated end 84 igen, fordi vi kan ikke få under 83. Så lad os gøre det sjovt og sige, at den spiller, jeg skal gætte det ud fra, i stedet for var Hugo Lloris, som er 87 rated. Det vil sige, at jeg skal gætte, om den er højere eller lavere rated end ham. Og der vælger jeg at gå med, at den er lavere rated. Jeg vælger at gå med, at vi får en lavere rated end 87 Hugo Lloris. Bare for at gøre det lidt mere interessant. Så lad os se, hvad vi får i pakken her. Come on. En dansk... Wow, det er P.M.E.T. Højbjerg. Okay. Det... Okay, jeg har faktisk ikke regnet med, at det vil hjælpe mig. Hej Fiona. Der var lige en kat i baggrunden. Så det vil faktisk sige, hvis jeg faktisk havde gået med, at jeg ville have givet
efter rating på den info målmand der, så havde jeg sagt, han var, at jeg havde højst muligt gættet, at jeg ville få en højere rated spiller i pakken her. Og så har jeg faktisk skulle discard den her pick. Okay. Jamen, en 3-4 rated højere eller lavere. Jeg vælger at gå med, at vi picker en lavere rated spiller. Jeg siger lavere rated. Okay. Vi får en... Hvem er det? Vi får en lavere rated. Wow, jeg har gættet forkert nu. Jeg har ikke gættet forkert endnu, og jeg har sådan lidt, det er lidt hype. Hey Eriksen, let's go i Brentford-versionen. Jeg har sådan lidt, det er sgu da egentlig ret hype, er det ikke? Men på den anden side, I mean, I ser nok videoen, I håber, om jeg på et tidspunkt discarder et eller andet, og det sker bare ikke rigtigt. Jeg beklager virkelig meget, men anyways, vi skal gætte på en højere lower rated end 82. Og de her pakker, de har været så elendige. De her pakker, så jeg vælger at sige, at vi pakker en... Jeg vælger at sige, at vi pakker en lower rated end 82, fordi de har været så elendige, de her pakker. Altså, jeg Som I kan se, legit, eller det kan godt være, han stadigvæk er. Hvor høj rated han? Richarlison, 82 rated, det er den samme rating, så den er bare ugyldig. Det er ligesom i sidste uge med icons. Så igen, teknisk set ikke givet forkert endnu. Men altså, vi har heller ikke pakket en skid. Kan I se, hvad jeg mener? Men prøv at tænke, hvis jeg bare skulle åbne den her pakkeåbning, bare helt normalt. Ja, det havde jo overhovedet ikke været spændende. I det mindste er det lidt spændende, I guess. Det ved jeg ikke. Ved du hvad? Nu bliver jeg bare ved med at call at pakke en lower rated. Jeg tror, der er no way, at pakken går den her pakkeåbning her. Laver en 2 fish rated. Igen. Oh my. Hvad foregår der? Hvad får vi her? Vi får Rafinha. Det der det er katastrofalt. Det er fuldstændig katastrofalt, det her. Hold da kæft. EA er i hvert fald ikke i gavehumør i dag. Det er fredagspakkeåbning, og EA bare sådan lidt, nah, crowds. Jeg vil sige, det der er lidt irriterende nu, det er, at jeg kan kun gætte forkert. Jeg kan godt gætte rigtigt på dem her, fordi de begge to er garanteret en højere rated end en 80 rated. Vi får en 81 her, vi får en 82 her. Så skal vi bare sige, ligegyldigt hvad, så discarder den her pack. Fordi jeg vil gerne discard noget. Det skal være sjovt. Okay, men vi pakker bare ikke noget godt, så det er ikke sjovt. Men nu, vi discarder den her ligegyldigt hvad. Okay, lad os se, hvad vi får i den her. Og igen, det oh my god. Det er så dårligt. Det er så dårligt. Garanteret minimum 82, det er præcis det vi får. Også bare vores player pick i starten, garanteret 84. Og vi får bare kun 84 rated spillere. Ej, men det er jo fuldstændig absurd det her. Det er jo fuldstændig absurd. Altså, hvad er det jeg er vidne til? Okay, igen, vi åbner den sidste. Og ligegyldigt hvad, så det skatter vi også den her, okay? Ligegyldigt hvad, så det skatter vi den her. Let's go EA, come on, giv os det sidste lort i den her pick. Lad os se hvad I har til os. Og vi får her, vi får faktisk et board, det var der i venstre nede, vi får Tadic. Kan jeg overhovedet uploade det her på YouTube? Altså legit, det var der, hey, vi får en inform. Oh, ja, det skal der en inform. Wish him my, oh no. Altså legit. Ja, der var jo så alle sammen bare ned til kviksal. Oh nej. I am never gonna financially recover from this. Ja, der var ikke... Jeg har ikke engang nogen smukkikspakke, jeg lige kan åbne. Wow. Det var fuldstændig katastrofalt, det der. Well, boys, vi prøvede. Vores bedste pack var en FIFA-spillet informmålmand og Hugo Lloris. Og der lå også en Dachea i. Og faktisk en keeper-pack. Vi fik tre keepers i pakken. Det var også lidt sjovt, fordi vi måtte keep pakken. Fordi jeg gælder rating. Det er sjovt, tak. Ja, wow, det var godt nok utroligt dårligt. Jeg har det sådan, jeg sidder altid med de her. Hvis jeg ikke får noget godt i de her fredagspakkeåbning, så er det sådan lidt, kan jeg overhovedet uploade det her på YouTube? Jeg har det sådan lidt, ja det kan jeg. I er nødt til at se, at jeg prøvede. Men EA, de havde altså ikke lyst til at hjælpe mig her. Og sorry, jeg prøvede at finde på en sjov idé, hvor der kunne være sket et eller andet. Jeg endte med at gætte alle rigtigt, og jeg discardede kun to pakker, fordi jeg selv frivilligt gjorde det, og selv det er så... Altså, så var det lortepacks, ja, det skattede sig. Ja, jeg beklager meget, jeg prøvede, it is what it is. Anyways, boys and girls, det var det for den her video her. Der er der at sige, end selvfølgelig som altid, tusind mange tak, fordi at I så med sammen. Hvis I nød videoen her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smid like på den. Subscribe til I så mere. Og vi ses.